Ja, første valgdag er slut. Klokken er nu 12:30, og vi er stadig i gang, men nu har vi sat den sidste plakat op for i dag. Vi har været i gang hele dagen, og det er en fuldstændig fantastisk dag, og vi glæder os til i morgen. Vi ses derude.